kigge på dig imens. Ja, okay. Vi har så Socialdemokraterne, hvor Helle, prøv lige at holde kæft, hvor Helle har, hvor vi har Helle og hendes parti. Og vi har så tænkt, at vi har i hvert fald de intuitive vælgere, som stemmer på... Er du i gang? Ja, som stemmer, som stemmer på partiet. Også på grund af lidt hvad deres venner stemmer og sådan noget, på grund af at lige nu så består Danmark mest af marginalvælgere, og de har virkelig prøvet at rekruttere en masse, især for eksempel Dansk Folkeparti, som man også kan høre på deres kampagne med Det Danmark, som du kender. Og bare i den seneste måned, så er de steget med 2,9% i meningsmålingerne, så de ligger faktisk super godt lige nu. Så det kan man jo selvfølgelig sige. Så har vi også en masse single-issue-vælgere, som består af alle de... lad være med at skrive i dokumentet, Kaktus. Som består af alle de studerende, blandt andet. Som jeg sagde blandt andet, Oliver. Som godt kan lide at stemme på den, fordi de virkelig går ind for, du ved, god SU og gode forhold for de studerende. Så endelig så har vi alle feministerne og sådan noget, som kernevælgerne består af, som har været en del af det, og alle akademikerne og sådan noget, som bare elsker Socialdemokraterne. Så ja, for helvede. Hvad? Har du mere på hjertet, Rasmus? Altså jeg har rigtig meget på, jeg har rigtig meget